Lad os se. Så. Hvad skal det smage? Ja. Hvor lækkert. Er det lækkert? Det er godt. Nu skal far lige gå herover, så kan vi få det hele med. Jeg skal ikke gå ned. Nej, må jeg så spise kage? Så, mor tænde det. Øj. Ja, hvad sker der, Molly? Se, Molsen. Hvad sker der? Så. Ej, hvor lækkert. Men Mols 2 år. Hvad? Skal du smage? Ja, man må jo heller ikke spise op på bordet, vel? I dag må man. Nej. Tror du, der er Det lyd ved på? hun jo godt, hun ikke må, ja. Det er der. Hvorfor siger jeg sådan noget røv? Man må ikke spise op på bordet, det ved Molly. Nå. Derfor så kan hun jo ikke spise på den måde, vel? Det er Mollys lavkage. Ja. En god lavkage, Moller. Hvad skal vi andre have noget til aftenskaffen, ikke? Jo. Hvad, Molsen? Lækkert. Ja, flot. Er det? Er det fint? Der står Molly 2 år. Hvad? Så er der mere? Ja, det er lækkert. Mere? Så. Lækkert, far. Er det lækkert? Hvad? Så gemmer vi resten til aftenskaffen, ikke? Jo.